skyet mellem linjen med en slet af femmer. Jeg håber, I har sovet godt, og I er klar til en ny dag og muligt, fordi jeg er bare fuldstændig frisk. Jeg vågnede, fordi Nina hun skulle på arbejde en dag ude på demenscenteret. Så hun skal tidligere afsted sådan 5:30, så for at være derude 6:00, det er sådan helt sygt. Så vågner jeg også og tænker, fuck, jeg skal også op i gang, jeg skal op og lave alt muligt. Så er det sådan, da jeg prøver at rejse mig op af sengen, jeg ved ikke, om I kender den her fornemmelse, det der med, man prøver bare at rejse sig, men man er simpelthen så tung, og så kommer man lige op og sidde, og så falder man bare ned igen, så har jeg sovet indtil 9:00. Så nu er klokken sådan lidt over 9 nu, og nu skal jeg lige have til morgenmad, skal have lidt videre fra i går, ikke? De er stadigvæk helt fucking friske. Og skal jeg have mig en kop kaffe, te eller kakao. Det er sådan min roulette her om morgenen. Kaffe, te, kakao, kaffe, te, kakao, kaffe, te, kakao. Og så vælger jeg en af dem, og så laver jeg det. Så i dag, hvad skal der mere ske i dag? Jeg skal lige have lavet The Vlog, den I har set. Jeg skal lige have edited, fordi vi gik tidlig i seng i går. Så blev ikke lavet. Så kommer Mathias, han skal lige hente nogle tekster, som han ikke har læst endnu, som vi skal bruge til eksamen. Og så skal vi egentlig bare læse det igen. Det er hardcore eksamenforberedelse. Og så hygge. Sidder og spiller GTA, og jeg sidder lige her midt i morgenmaden, så tænker why not? Vi kan lige gå ind og hygge game lidt her for morgenen af, og så lige så spille lidt, og så gå i gang med all the homework senere. Mathias er lige kommet, og vi har lige så kigget ind på Admin Jensens Facebook-gruppe der. Det er fandme genialt. Okay, hvor har vi grint meget. Så nu har vi lige fået noget, jeg har lige fået nogle bukser på, nogle shorts. Og så nu tror jeg, at vi tager ned til Classic Race med lidt på tankbogen, gå ned og tjekke det ud, se hvad det er for noget. Fordi i dag der er alle kommet, og så i morgen skal de køre, men det koster 300 kroner at komme ind. Så jeg tror, vi tager lige sådan lidt behind the scenes, lidt som i går. Filmer lidt forskelligt dernede fra. Der går sådan lige 2 sekunder, før den begynder at optage det her kamera. Det er sådan, det er. Jeg skal have et nyt! Jeg skal have nu! Gør nu! Nu. Mathias med hernede nu. Og jeg kan allerede mærke på ham. Det spiller max. Det går helt DHB ind i den. Ja, det er Danmarks hurtigste bil. Og det er nordjyden og vestjyden, det spiller. Det bliver så hjernet. Ja, det gør det. Nej. Hold nu kæft. Jeg har faktisk lidt hurtigt mistet. Ja, det er hurtigt. Jeg er hurtig bil. Mathias, ja. det er næsten for lækkert lige nu. Vi kan høre bilerne lige køre stærkt dernede også. Okay, Mathias, ja, vi nærmer os nu. Det er selvfølgelig fedt. Ja, med kogepunktet. Jeg får det helt varmt nu. Skal man trøje af. Jeg skal være nøgen. Nicky Petersen. Varm og dæk op. Ja, det er nice. Okay, Mathias,
står lige her. Vi står nede nu. Det er sandt, det er nærmest ikke i orden. Det er så vildt! Det er så godt, at en gang imellem har blivet givet ud af... Ja, små sælger. Sælger bilen. Sælger bilen. Fuck Dewey, fuck Bidjø, fuck dem alle sammen. Ja, fuck Dewey og Bidjø. Især fra Løben, når vi er Alborg og Hedøen. Der er kommet en IC skilte ud. Det er et tegn på, at der kommer safety car på banen. Og det skyldes, at vi, så vidt jeg kan få, har fået oplevelse på en af deltagerne her i en chikane. Ser vi. Mustang. Shit! Jeg var inde på, ja, så var det en skøn plan, vi har. Hvis vi vil have en... Nej, Mathias! Skal vi synes? Nej! Der kommer et formel ind nu! Vi kan lige snakke om, at dem, der kommer i de store lastbiler med kæmpe vogn og kæmpe store hal med, altså et kæmpe telt med alt muligt, de mener det altså. De mener altså, det her race er. Ja, så er det ligesom Jackass, de har sådan en rullende diskotek der. Hvor de hinanden med medicinbolde. Ja. Åh, gud, det var også. Og nu kaster Mathias og jeg håndklædet i ringen nu. Vi kan fandme ikke mere. Vores ører, de bløder. Ja, vores ører, de bløder simpelthen efter, vi stod over det der Formel 1. Hold kæft, hvor var det fedt, men det er også bare... Fysisk hårdt. Fysisk hårdt. Jeg begyndte at svede på maven, mand. Jeg fik lidt ondt i hovedet også. Lidt spræng, du blå trumhinder. Nå, team. Nina og jeg, vi har lige fået vores pulled pork burger. Og nu skal vi til at have Patreon. Google Hangout nu. Så nu skal jeg lige have et glas cola op, og så skal jeg sidde og snakke med Sarah og Jens. Det bliver skide hyggeligt, jeg glæder mig til det. Jeg vil bare lige sige tak, fordi I ser med om til vlog i dag. Jeg håber, I synes, det var fedt nede ved Classic Race, fordi Mathias og jeg, vi havde... Altså, time of our life, det var fucking hjernedødt. Og som at se, vi får om lidt biler, det kunne I nok også godt mærke på os. Så ses i morgen. Tak fordi I er med. Og fedt, jer der er med ind på Patreon. I er nogle fucking bros, mand. I hjælper med at make the dream happen. Så team, vi ses i morgen. Og nyd jeres weekend.